Cool. Så er vi tilbage igen, Jannik. Så er vi på den igen. Ja, med det næste skridt på vejen mod et e-commerce eventyr. Ja, det er jo spændende. Også i forhold til, man kan sige, de brands, jeg har haft før, har været meget sådan hurtigt og ikke... Jo, selvfølgelig har det været overvejende, men det har været typiske produkter, man bare kan købe, ikke? Så det er en længere proces, men jeg mener også, det måske er den rigtige måde at drive e-commerce på, i hvert fald hvis man har været i gamet længere tid, ikke? Ja. Jo, altså jeg synes, det er nogle interessante tanker, vi har gjort os selv. Skal vi starte op med et produkt, som vi føler har de bedste sådan, tal på sådan, for økonomisiden, hvor vi jo tænkt meget på det her gravitets, altså sådan kosttilskud, fordi at livstidsværdien er mega høj, og du kan jo måske servicere folk i mange år på et abonnement, ikke? Jo. Men downside er så også, at vi føler ikke rigtig, at vi kan være ansigterne bag brandet, fordi at det jo er til kvinder. Så det vil være en svær ting, og så føler vi også, at den største overvejelse er, at der er rigtig meget i forhold til regler og hvad man må sige i marketing inden for den her branche. Og vi tror, det vil smadre vores ad-konto og på en eller anden måde gøre det svært for os at skalere op der, ikke? Og man vil komme ind i nogle problemer i hvert fald, ikke? Altså, og hovedpiner på at få genåbnet ad-konto og og igen regler og så videre i forhold til, det er jo til gravide, kan man sige, ikke? Det er en lang proces i hvert fald, ikke? Det er det bare, og jeg har også selv haft kunder i mit bureau, hvor at det har været sådan, at så bliver deres konto lukket, og så bliver den åbnet, og det bliver bare, altså, de her algoritmer, de skal have tid til at have stabilitet, og hvis du ikke har stabilitet, så smadrer det din ad-konto hver gang. Ja, det er svært at få det helt op at skalere i hvert fald, ikke? Altså, så det der med, også hvis folk har haft udsolgt, eller et eller andet, de har en one-product store, og de bliver nødt til at slukke deres annoncer, i stedet for at køre forudbestillinger, eller hvad det nu kunne være, jamen, så når man tænder annoncerne igen, så sker der altså bare et eller andet, ikke? At man lige skal ind i loopet igen, Helt sikkert, altså. Så, men når så viste jeg dig jo lidt det her amerikanske brand, som er sådan lidt eller det samme med ham her, Nick Barr, som jo har lavet en del. Jeg kan også lige prøve at dele min skærm. Og jeg synes faktisk, det var meget fedt, den måde, han har kørt det på. Hvor at han har sin egen YouTube-kanal, og så har han selvfølgelig link direkte til hans e-commerce butik. Men når man lægger mærke til den content, han kører, som jeg jo tror driver meget af salget, så er det jo ikke sådan noget, kom og køb. Altså det er jo sådan Ironman prep, og altså så snakker han lidt om, de kom ind i deres nye HQ, og whatever, ikke? Altså alt muligt fedt content. Meget dagligdag, og det er ret fedt. Ja, altså det er jo livsstils-content, ikke? På mange måder. Altså, ja, det er mega fedt. Og jeg tror også, det med, at vi sidder og optager de her videoer nu, som er okay, lige nu er det lidt nørdet, og måske lidt kedeligt for mange, men det er også på en eller anden måde for at blogge og lave en eller anden dagbog for os selv om, hvad er det, vi gør tanker, ikke? Kan man sige. 100%, og man kan på et tidspunkt kigge tilbage på rejsen, og tænke, hold nu op, hvad var det, vi gjorde der, ikke? Altså, eller der kom en god idé, ikke? Så det tror jeg faktisk er meget, og så også bare vise til folk, der føler os på her, vi starter totalt på bunden her, der er ikke noget magi, der er ikke noget med, altså selvfølgelig har vi noget know-how, fordi vi har begge to haft egne e-commerce brands, vi har begge to bureauer, vi har styret i længere tid, og er gode til forskellige ting, ikke? Men i bund og grund starter for bunden af, at har ingen connections, skal til at finde fabrikker og alt muligt andet. Så. Ja, 100%. Det føles som noget andet, på en eller anden måde, fordi at jeg ikke er gået den her vej før. I forhold til at finde ud af, i forhold til, altså supplement har jeg vel rigtig længe, i forhold til at få en længere levetid på kunderne. Men det er også, altså hvis man sælger et supplement, så er det også noget, der går ind og hjælper, ikke? Og det synes jeg er fedt. Altså nu har jeg solgt hovedpuder, hudesnore, alt muligt. Hovedpuderne synes jeg var fedt, fordi folk sov bedre og ikke havde ondt i nakken. Men hvis man kunne få et eller andet supplement i forhold til, ja, ligesom det her, ikke?
Det Og tror så jeg deler meget det på. på sin egen måde, altså sådan, hvor Ja, det er tilpasset os, og altså i forhold til ja, enig, ikke? Fordi jeg tror arbejdsperformance og så videre. helt sikkert. Jeg tror, du rammer den altså spot on der, ikke? Altså fordi, at BPN her, det er sådan, det er 100% athlete endurance, men hvor vi er lidt mere over i sådan optimal performance, altså også på arbejdspladsen og velvære, og det er dit bedste Præcis. naturlige selv, ikke? Altså ikke Jo. kun, hvad kan man sige, hvordan gør du det bedste, når du er ude at løbe. Det handler også om at kunne arbejde under de bedste fundament, ikke? Jo. Så, den synes jeg er virkelig spændende, altså fordi man kan sige, at der bliver stillet højere og højere krav til næsten alle mennesker i dag, ikke? Altså også bare med ens børn og så videre. Man kan jo se, hvor hurtigt de allerede skal kunne det her, og de udvikler sig også mega hurtigt. Men også voksne i forhold til måske ens forældre, dengang de var på arbejdsmarkedet. Der er bare højere krav, og altså en mere travl hverdag, og ja. Enig. Altså, det er der ikke, og der kunne for eksempel sådan et produkt som det her jo også være spændende, ikke? Sådan noget som Peak Sleep, for det har sindssygt meget relevans i forhold til at performe bedst på alle fronter, ikke? Ja. Og så, altså jeg lavede jo lidt en chat GPT på det her, hvor jeg synes, jeg fik nogle ret interessante sådan, muligheder for, hvad vi kunne lave. Jeg ved ikke, om jeg lige kan prøve, så man kan finde den. Hvor jeg tror, jeg gik ind her og lavede noget. Skal se her. Vi fik jo alle de her billeder blandt andet af et produkt, og det synes jeg faktisk var meget fedt at se. Så jeg er også særligt vild med den her, hvor vi får et fedt logo på og en meget fed farve og sådan ting. Jo. Men det jeg så også synes, det var fedt, det var, at den hjalp mig også med at finde idéer til, hvad for nogle produkter, at man kunne launche til at starte med. Og her tror jeg promptede idéer på se, så fandt den faktisk second win. Ja, fedt. Ja, det var faktisk mig selv, der kom med det, tror jeg faktisk. Okay. Jeg skrev her i min prompt, så jeg godt kunne lide det her navn. Okay. Og så kom den med alle mulige forskellige navne. Det er også sindssygt relevant for folk, der starter e-commerce. Det er, at du kan faktisk bruge ChatGPT til at sådan bare få det kreative flow i gang på en eller anden måde, ikke? Jo, jeg bruger det meget. Altså sådan, både hverdag og arbejde, ikke? Altså. Ja. Her fandt den fabrikker til os, som vi muligvis kunne bruge. Altså, lave den bare en lang liste over fabrikker her. Ja. Så du kan egentlig lave meget af din product research i ChatGPT. Der fandt også 5 produkter til os. Det var det, jeg ville vise, ikke? Der er 5 produkter. Der er et focus og productivity formula, flagship product. Ja, som til at have nootropics, og så noget de her forskellige, og ginseng, og sikkert også noget koffein og nogle andre ting i også, ikke? Jo. Du kunne lave sådan en, vi kan også ligesom tænke, skal vi lave en, som er en energy, og med elektrolytter i, og skal vi så have en for productivity, eller skal vi lave et hybrid, hvor den både har nootropics, men også har noget koffein i, og så videre, ikke? Altså det skal vi lige tænke over. Det var fedt, hvis flagshipet kunne bruges til sådan forskellige scenarier. Ja, fordi jeg er ikke så meget til, at jeg skal have en powder med mit energy mix, så skal jeg have en anden powder for... Jeg ser det som om, dag til dag, der skal jeg bruge noget, jeg kan hælde i mit vand, som giver mig fokus, giver mig energi, og giver mig nogle vigtige sådan, vitaminer, daglige vitaminer, der gør, at jeg performer bedst muligt, ikke? Jo. Så man kunne godt lave et super high caffeine produkt, som også handler om sport, og for eksempel elektrolytter i, som sådan, okay, i dag ved jeg, at jeg skal ud og løbe, og så skal jeg hjem og arbejde, så der skal jeg lige have den her super high energy mix, ikke? Jo, det tror jeg også, folk vil foretrække, altså der er jo nogle, de har et virkelig højt indtag af koffein, ikke? Hvis du kan slippe for at drikke en masse energidrik og sådan noget, den har jeg da selv været på, ikke? Men man kunne tage noget, hvor det faktisk også kom med nogle gode ting i, ikke? Det kunne være så fedt. Altså vi ved jo, at for eksempel en Monster energidrik typisk koster sådan noget 20 kroner. 20 kroner. Det kunne være så fedt at få en powder ned i sådan noget, eller under 10 kroner eller sådan noget, ikke?
for en powder, du vil nok måske købe 20 eller 30 gange, så der bare slet ikke er nogen tvivl om, at det giver så meget mening at køre det her over et monster. Ja, det vil være fedt. Ja. Altså, at kunne få folk, altså nu har jeg selv mange bekendte og så videre, de er jo nærmest afhængige, ikke? Altså, det ja, jeg kender det godt selv. Altså sådan, så skriver man med en kammerat, om jeg sidder lige og drikker en monster kl. 22 om aftenen, ikke? Altså, okay, what the fuck, altså, hvordan fanden kan du sove? Ja, og det vil jeg slet ikke kunne. Altså, hvis du kører det ind der, så vil jeg sgu være ophaldet. Nej. Altså, hver tirsdag, der er hjemme hos min kærestes bedsteforældre, der er jo aftenkaffe. Og der kan jeg mærke kaffen, der når man får den kl. 8 måske, eller sådan noget, ikke? Og så får man lige en til kop, og sådan, jeg kan ikke sove. Altså, jeg bliver påvirket af det. Ja, der skal du også have decaf, hvis du skal have kaffe. Det er det. Men, det tror jeg ikke, de gamle mennesker ved. Og de er også nogle af dem, der har drukket så meget kaffe igennem tiden, at de seriøst slet ikke kan mærke det. Ja, det er helt vildt. De bliver jo virkelig resistente over for det. Det er helt vildt. Men om ikke andet, altså det her produkt giver sindssygt god mening. Det her, det giver mening som et sportsprodukt. Det her produkt giver for mig vanvittig god mening også. Altså måske sådan mere sådan, det her først, det her nummer 2. Og så kan jeg virkelig også godt se en eller anden form for multivitamin, som er dit daglige indtægt, du skal have, som bare har det hele på en eller anden måde, ikke? Tror jeg også kan give mening. Helt klart. Og jeg så lige sådan i den her, hvis du går under wellness, så tror jeg faktisk, at jeg finder nogle produkter, vi også kan lide. De har det her strong greens og strong reds og peak sleep og strong joints og de her ting, ikke? Ja. Altså, hvor vi kunne overveje på den måde. Det kunne jeg fandme godt se mig selv i. I hvert fald en? Brand her. Ja. Med forskellige supplementer i forhold til træning, arbejde, hverdag. Altså, hvor det er sådan ret bredt, ikke? Det kunne være ret nice. Men det kunne også, vi skal jo sådan finde ud af, hvordan vi vil gøre det. Vil vi gøre det i pilleform, eller vil vi blive ved med at køre powders? Og så skulle man også overveje, om noget af det skal være flavorless. Hvis du så putter din nootropics focus ned i, som har flavor, og du putter dine strong greens ned i, så vil det være nederen, hvis det er sådan, at du skal drikke 2 forskellige kopper. Men hvis nu det ene var uden smag, så kunne du godt smide mere på samme tid. Ja, den kunne også være rigtig fed at have. Men omvendt kan man så sige, hvis du kører strong greens, eller whatever vi vil kalde det, så er det ret nederen, den ikke har noget smag i, kan man selvfølgelig sige. Ja, helt vildt. Jeg tror, at smagen i den, det er også sådan, okay, det er velvære, det er sådan, okay, jeg er sund, ikke? Hvis den var smagsløs, så tror jeg ikke, man vil have samme fornemmelse sådan psykologisk med, okay, jeg har gjort noget godt for mig selv i dag. Ja, så knækker du næsten, ikke? Så det skal vi finde ud af, hvad vi vil gøre der. Men powder, kan man jo selvfølgelig sige, jeg tror, det her det er powder, som vi kan forstå. Ja. Mange, der kører det i powder, ikke? Med greens. Ja. Men det gør så også, hvis jeg er sådan, okay, jeg har sådan en dag, jeg skal have mine strong greens, jeg skal have min fokus, og skal have energi, så skal jeg eddermame begynde at sidde og køre mange powders ned i alt muligt forskelligt. Og så jeg ved ikke, om man skal overveje, om man skal have nogle powders, som bliver smidt ned i nogle capsules, og der er selvfølgelig også gummies. Jeg tror, det her det ligner nogle gummies. Ja. Folk er jo sindssygt vilde med gummies. Også. Ja, det er helt vildt. Jeg havde en, jeg launchet en gang på nogle kreatin gummies, og det tog altså bare fart. Ja, det er for vildt. Altså kreatin gummies er gået fuldstændig amok. Men det, man skal passe på med det, jeg så lige en video med det for nylig, det er, at der er rigtig mange, som slet ikke har det kreatin i, som de siger, de har. De her gummies, de smager utroligt godt, fordi at der ikke er noget kreatin i, så det smager bare helt. Kreatin smager ikke super godt. Ja, okay. Nej. Okay. Så, men det er jo, skal man jo tage et eller andet per kropsvægt, før det giver mening. Ja, altså de sælger det også kun som monohydrate i powderform, ikke? Fordi det er det letteste at køre. Ja. Men det kunne være meget fedt at lave et eller andet, hvor at der er noget synergi i alle de her forskellige produkter. Nu ser vi for eksempel i den her, og så smider du din kreatin i, og så smider du din nootropics i, og så kan du måske smide noget andet i, uden at det smadrer smagen, og så kan du lige blende det op hurtigt, og så bum, eller ryste, ikke? Og så har du alt, hvad du skal bruge til dagen. Næsten, ikke? Ja.
Jo, det vil være virkelig spændende. Lave sådan, ja, en synergi, altså i hvert fald med det, man starter med, hvis det er den her vej, man går. Hvor Ja. alle produkter faktisk giver mening at købe på et eller andet tidspunkt. Ja, det hele spiller sammen Ja, på en eller anden måde. jo. Altså sygt, der står her, at man får 15% ekstra off, hvis SMS. du signer op med SMS. Og det giver jo sindssygt god mening, fordi at de har så godt fat i folk, når de får en sådan meeting, ikke? Jo. Så. Men det er sådan meget clean designmæssigt, kunne jeg egentlig godt lide at køre noget, eller det her med, sådan med det sorte og det hvide, og så en eller anden altså en eller anden powerful farve. Ja, det kan jo. det design. Ja, det er fedt. Det er rigtig fedt. Også bare, altså man kan se, at alt contentet det er det samme, og det synes jeg også bare er vigtigt, når man har med sådan noget her at gøre, at det bare ser virkelig professionelt ud fra start, ikke? Ellers, det er også det, jeg ser nogle gange, altså sådan, at så folk, de starter en webshop, og de har ikke godt content, og så får man ikke så mange salg alligevel, og sådan, men det svarer lidt til, at man altså sælger noget på DBA, eller et eller andet, hvor det bare ikke fremhæver produktet på den gode måde. Altså, så får man ikke lyst til at købe det. Ja, jeg er enig. Det skal virkelig bare se spille med noget, med noget miljø og noget packshot, måske nogle, man kunne relatere til, eller et eller andet. Det ville være rigtig fedt, ikke? Ja. Og nogle lifestyle-billeder, som virkelig ser lækre ud, og som indbyder til, at man faktisk skal købe produktet, ikke? Jo. Så det skal vi have plads. Men jeg tror, at det største, sådan, vi har på vores to-do-list, hvis vi vil gå videre med den her idé nu, det er hvilke 3 brands skal vi benchmark med? Fordi at man kan sige, nu det her hero-produkt, vi laver, det er jo ikke noget, de her BPN laver, blandt andet. De har ikke noget sådan en til en. Nej. Så vi skal nok i gang med research, vi skal måske også i gang med at spørge ChatGPT og Manus og nogle andre, om hvad vil den bedste formular være. Og når vi så har fundet den bedste formular, så skal vi i gang med at snakke med nogle fabrikker om, hvad vil det koste at lave det her i de her specifikationer. Ja, og der er det stadig fedest, hvis det er inden for EU. Tænker du ikke det? Jo. Det her? Ja. Ja. Det er helt sikkert, man. Altså, det vil virkelig være en katastrofe at gå til Kina, synes jeg. Altså, det er noget, vi indtager, og så vil det også være meget strengere krav fra Sundhedsstyrelsen, Fødevarestyrelsen hedder det vel. Ja. Så det vil jeg være lidt bange for at gøre, hvis jeg så blandt andet de der Pure Power, som er blevet store i Danmark, ikke? Jeg var lige en research med i går. Og de laver faktisk deres egne produkter. Det er faktisk en fabrik, som har lavet alt muligt pulver, og så besluttede de sig for, at de vil lave deres eget brand, og sådan D2C. Så de har faktisk deres produktion i Danmark, så vidt jeg kan forstå. Okay. Så de laver det jo selv, altså på fabrikken. De er en fødevarevirksomhed, som producerer deres egne. Ja, så må det være gået godt, tænker jeg. Ja, de gør det i hvert fald meget godt, Pure Power. Altså, det vil jeg sige. De er rimelig stærke på de her ting, og jeg tror også, de tjener rimelig gode penge og sådan noget, ikke? Jo. Så, men deres site er ikke noget, altså branding med deres site er slet ikke fan. Nej, det synes jeg heller ikke overhovedet. Det ligner bare det. Ja, det. Ja, der er nok nogen, der falder for sådan et her, men jeg synes, der mangler noget branding i hvert fald på det. Helt sikkert. Altså, der er faktisk nogle fede elementer på site. Jeg kan se, at de har sådan noget see it in action med videoer og influencers og sådan noget, men der er bare sådan, det føles som sådan noget, jeg køber ned i Føtex, når jeg kigger på brand. Ja. Jeg synes meget, det ligner sådan, lad os sige, man gik ind på en eller anden en webshop eller online store med cykler eller et eller andet. Jeg får lidt vibe og sådan noget lidt ældre hjemmeside faktisk. Ja, det synes jeg også. Men jeg tror også, det er den her person, som tager ind i Sportmaster og køber noget som køber på de her. Altså, ja, det tror jeg også. Det er sådan noget halløj. Men det er også fint nok. Det er jo et kæmpe segment, men det er bare ikke lige det, vi gerne vil køre. Så. Men ja, så vi skal i gang med fabrikkerne. I hvert fald, og finde ud af formel, og så fabrikker. Det kunne være fedt, hvis man kunne finde noget sådan noget i Tyskland, eller Holland, et eller andet, Jeg snakkede også lige lidt med Mikkel om ideen, han synes også, det er pisse fedt, og vil egentlig også gerne
hjælpe til og sådan noget. Han fandt også nogle fabrikker faktisk, fordi han sådan tænkte, okay. Ej, hvor fedt. Han fandt noget i Polen, 2 fabrikker og et andet fabrik i Letland også. Okay. Så det virker faktisk meget godt. Jeg tror jo også på, at du får nogle lidt bedre priser i de lande der, ikke? Altså, jo, helt klart. Men vi skal selvfølgelig også sørge for, at kvaliteten er top notch. Altså det er sindssygt vigtigt. At de kan lave det, som vi gerne vil have det, ikke? Jo, præcis. Og emballagen er også bare super vigtig på sådan noget her, ikke? Altså sådan, at det virkelig får det produceret ordentligt. Både for branding, men altså også alt det, der kommer på hjemmesiden, at det bare fremstår troværdigt og professionelt fra start af, ikke? Sindssygt, mand. Ja. Jeg tror også, jeg vil gerne have, måske når vi finder de her fabrikker, altså lidt et indblik i, hvem deres kunder er, fordi jeg synes, det siger meget om, hvis vi har hørt om dem, og vi ved, at jeg respekterer brand, så vil det også sige meget om den kvalitet, jeg har, ikke? Helt klart. Det... Men jeg tror, at ja, det synes jeg da også. Men jeg tror, at de vil komme til os at sige, i et brand, I har ingen historik, i en virksomhed, som ingen historik har, så alt skal købes kontant. Det tror jeg også. Det plejer også at være sådan med andre, ikke? Indtil man opnår en vis troværdighed og partnerskab, så kan det være, at man kan få noget på kredit og så videre senere, ikke? Men det er langt hen. Der er vi lidt længere hen, og det kan også være, at de siger, at hvis ikke I køber den her mængde, så gider vi ikke engang at åbne en konto op hos, altså med jer, fordi at ligesom, det er slet ikke det værd for os. Ja, det er bare svært nogle gange at få alt til at hænge sammen i forhold til den her minimum order quantity, ikke? I forhold til, okay, vi vil gerne have nogen, hvor vi skal lave alt for meget, hvor vi vil gerne teste, kan man sige, ikke? Inden at man lægger alt for meget i det. Men så er det typisk små fabrikker og så videre. Men det kan nogle gange også have sin fordel, vil jeg sige. Tættere kontakter, og man bliver foretrukne, ikke? Helt sikkert. Jeg tror også, hvis vi laver et eller andet relativt nice deck til dem, hvor vi viser, hvad vi vil have, for det til at se lidt lækkert ud, så vil vi få flere svar, og folk vil tage det mere seriøst. Og hvis vi så derudover siger, at vi betaler sgu kontant på den første ordre, så er det klart, så er der nok mange, der vil sige, det vil vi gerne hjælpe med, ikke? Jo, lige præcis. Jeg har forhandlet med rigtig mange leverandører, altså hvis man fortæller om sine erfaringer inden for e-commerce, eller hvad man har gjort førhen, så ser de jo også bare en god mulighed for dem i at tjene penge på sigt, ikke? Altså. Helt sikkert. Det tror jeg også. Det skal vi jo også bruge, når vi laver vores pitch til dem, og se alle de erfaringer, vi har haft, og så videre, ikke? Jo. Så det skal vi gøre. Men jeg glæder mig sgu til at skrive til dem og se, hvad de svarer tilbage. Men jeg glæder mig også til at få den formel på plads til starten, ikke? Jo. Men det var rigtig fedt, hvis den havde et eller andet, som måske ingen andre har i forhold til sådan marketing enkelt, ikke? Jo, helt sikkert. Ja. Men synes du, vi skal prøve det der med ligesom at launche med noget sample eller et eller andet, altså at få testet af inden, eller hvad synes du? Kommer an på MOQ'en. Altså hvis man kunne få noget til en okay penge, og så sige, okay, man har varelager til at starte med, ellers kan man jo måske få nogle samples hjem og starte med det, se om der er noget interesse, ikke? Det er jo en risikofri måde at nogenlunde i hvert fald at prøve noget af på. Den er meget tilhænger af, og jeg har brugt den mange gange før. På samples hjem, og så ja, lige præcis. Så har det så været på produkter, hvor det ikke er ens egen formel eller egen produktion, men hvor man bare lige tager det for hylden, ikke? I Kina, eller og de kan sende det på 50 dage eller sådan noget, så er man good to go. Det kunne være fedt, hvis man kunne starte så risikofrit som muligt på det, ikke? Jo. Jeg synes, det er ret i, at vi skal have nogle samples hjem. Lige meget hvad, så skal vi selv være forsøgskaniner og tage det her produkt og mærke effekten på egen krop, og se om vi synes, det spiller, ikke? Jo, helt klart. Vi skal kunne verificere, at smagen er virkelig god. Det er sådan nummer 1.
Nummer 2, at den ønskede effekt opnås, at vi virkelig føler, at når vi så arbejder, vi faktisk får det fokus, vi gerne vil have, og det giver helt klart en fordel. Altså den virkelig så meget som muligt presser det din krop til at yde så meget som muligt på en bæredygtig måde. Og så nummer 3, så også i forhold til sådan opløsning og i vand, altså det skal være klumpet. Nej, det er det værste. Ja. Det er det værste, når vi lige får sådan en klump pulver, ikke? Altså, det er bare ikke en god oplevelse. Ja, der er mange ting, der skal testes på det her. Ja. Altså, det er der. Det kunne være fedt, hvis det kunne være, at man, det ved jeg ikke, men måske man kunne lave sådan en lille parti samples til det første stykke tid. Og sige, okay, vi vil gerne have 100 eller 200 eller et eller andet, ikke? Og sige, okay, det er det, vi starter med. Vi ser lige, hvordan det selv er. Vi kan give nogen ud også. I forhold til, altså man kan sige, men jeg tror, når de laver formlen, så tror jeg, at de ligesom er inkluderet. Altså jeg tror, de vil sige på her formlen, du siger bare noget, det her R&D-arbejde, I gerne vil lave, det koster $5.000, fordi at vi skal ud og sådan, hver gang I siger, I vil have et eller andet, så skal vi source det, og så skal vores kemikere sætte det sammen, og så skal vi lave det til en produktionsdygtig blanding, whatever. Og det koster bare penge. Det har jeg selv været ude fra i andre sammenhænge. Ikke? Ja. Men så får du så den formel, og du får en sample tilsendt dig, og du får måske også 5 forskellige samples med forskellige smagsnuancer eller et eller andet. Okay. Og det kan vi så smage, det får vi samples på. Og så bliver man ved, indtil man synes, at det spiller. Ikke? Ja. Det er en sjov proces, synes jeg. Ja, det er det. Og vi skal opfinde nogle fabrikker, som ikke stejler over den formel, som vi kommer med til at starte med, for vi kommer med et eller andet som udgangspunkt, vi mener, at det her den er, ikke? Altså i forhold til ingredienser. Ja. Så nu for eksempel, nu siger jeg bare, vi skal have noget nootropic seeds, så er der noget lion's mane, eller et eller andet, så nogle af de her ting, som gør noget for mere fokus. Ja. Det arbejder jo slet ikke med, og vi kan ikke source det, så er det bare farvel og tak med det samme. Ja, jo. Helt klart. Det skal være muligt. Ja, så... Men det bliver fedt, mand. Jeg synes, vi skal gå i gang med at benchmarke, og så til næste uge skal vi have de brands klar, som vi benchmarker med. Jeg synes også, vi skal have en test, hvad kalder man det, en prototype til en formel klar, hvor vi sådan nogenlunde mener, at det her, vi skal lægge på ingredienser, ikke? Jo, uden at være kemister eller noget. Ja, jeg tror, vi kan bruge ChatGPT sindssygt meget til at komme op med det. Og det, men der også kunne fortælle os, hvad vil det koste i produktionsomkostninger, bare i materialer, eller hvad kalder man ingredienser. Ja. Helt klart. Ja, det tror jeg også. Det er fandme spændende. Det er virkelig fedt. Det er sådan, det er long-term e-com, det her. Ja, det synes jeg også. Jeg kalder det, ikke? Altså bygge et rigtigt brand op, ikke? Og så kunne det være meget fedt at benchmarke os med, at vi skal være billigere end det alternativ, der er til produktet, hvilket jo er en energidrik eller noget lignende, ikke? Jo, hvis vi kunne slå det, altså lad os bare sige Monster eller Red Bull eller sådan noget, så det ikke er billigt for Netto, ikke? Ja. Det skal smage lige så godt som en Monster, men det skal være billigere end Monster, og det skal være bedre sundere. Sundere. Præcis. Ja, det kunne man også lave rigtig vilde enkelt på. Det kunne være sygt, og så er mere bæredygtigt, langsigtet fokus end det der crash, der kommer nogle timer efter en Monster. Det er fuldstændig crash, ikke? Ja, det er slet ikke godt på den lange bane. Nej, og så have det andet i forhold til, okay, nu er det altså aften, fast relief, sove godt. Det kunne, altså det kunne være fedt, ikke? Jeg tror, der skal være noget koffein i det, for at det giver den ønskede effekt, men jeg tror ikke, det skal være det eneste. Det tror jeg heller ikke. Nej. Du har vel også prøvet nogle andre naturlige ingredienser, hvor du faktisk føler, at det har givet noget energi, ikke? Jo, altså der er sådan, der er ikke lige noget, der ringer en klokke, men jeg kan i hvert fald huske, at jeg har prøvet ting, hvor jeg føler, at wow, det var en langsigtet, sådan fed energi, jeg fik der. Jeg fik virkelig meget god effekt. Ja, jo. Faktisk har jeg eksperimenteret lidt med noget, der hedder Bulletproof Coffee, som er noget helt andet. Okay. Og det er hvad kan man sige, det er, at man faster om morgenen, så du spiser ikke noget. Så laver du en kop kaffe,
Ja. Og så putter du noget MCT-olie i, som er sådan en slags kokosnødsolie. Putter Okay. ned i, jeg tror 1 ske, og så putter du en god klump smør i. Det lyder sindssygt. Ja. Men økologisk smør for køer, der er gået på græs. Ja. Putter du en god skive i, og så blender du det op. Du kan blende med en håndblender, det er det, jeg plejer at gøre. Og der er jo rigtig meget fedt i, men den det gode fedt. er det der med, at du slet ikke spiser noget, og du faster, men du har koffeinen, du har kraften på den, du har fedtet for både olien og for smør. Det giver en rigtig langvarende energi og fokus, og der er jo også lidt koffein i. Ja, det er rigtigt. Men den effekt kunne jeg godt tænke mig at opnå på et produkt, at man får det der langvarige fix. Det vil være vildt, jo. Uden at det der med, okay, nu har jeg lige drukket en Red Bull, jeg er helt oppe, ikke? Og så rører man bare ned, altså. Ja, du sidder og ryster. Det er faktisk ikke engang god energi, efter min mening, fordi jeg sidder faktisk og bliver sådan lidt, man bliver stresset. Man bliver faktisk lidt stresset, ja. Enig. Du skal slet ikke derop i niveau. Du skal lidt længere ned, faktisk, ikke? Lidt længere ned, hvor man stadig har det fokus, uden at de mindste ting bliver sådan en stressfaktor, ikke? For det gør det altså. Ja, så benchmark i hvert fald, og så en mulig formular. En mulig formular, ja. Næste gang vi ses. Præcis, og så skal vi så i gang med at lave et pitch deck til fabrikkerne, og så skal vi i gang med at skrive ud til fabrikkerne, og få bare valgt nogen, som siger ja, generelt, også hvor MQ'en er lav nok, men også hvor de siger, at vi har helt klart erfaring med de her typer produkter, så det vil vi gerne arbejde med. Ja, det kunne være virkelig fedt, hvis de havde nogle udlandske referencer på lignende, dog ikke det samme, men at man kan se, okay, det her, det er i orden, ikke? Jo. Ja. Så, men det bliver fedt, det glæder jeg mig til. Skal vi sige, at vi holder den her for nu? Og så lad os gøre det. Ses vi næste uge til dem, der følger med. Vi snakkes. Hej. Hej.